Tak. Jeg har for 3 år siden fået en biofeedback-behandling ved Vejle Zoneterapi. Og i løbet af de 3 uger har jeg blandt andet overlevet 2 julefrokoster, og jeg har faktisk på noget tidspunkt haft et reelt fysisk oplevelse af at få abstinenser. Jeg har haft en oplevelse af, at jeg selv og min krop fortalte mig, at nu ville det være hyggeligt at ryge, men når man så går udenfor og står i -1 grad til julefrokosten og ser de andre, så har man ikke længere lyst til at ryge. Så reelle fysiske abstinenser har jeg på et tidspunkt haft i løbet af de 3 uger. Og det var egentlig meget nemt. Jeg kom op og fik en behandling, som var en times tid, sammen med noget rygestop, almindelig undervisning eller samtale omkring rygestop. Og siden der har der ikke været noget. Og jeg kan ikke forklare, hvorfor. Jeg tror ikke nødvendigvis specielt meget på det alternative. Og som sådan er det en lille smule mystisk at opleve, at jeg bare stopper med at ryge. At jeg har stoppet med at ryge mellem 20 og 30 cigaretter hver eneste dag. Selv at ryge 0. Og ikke have en savn eller en trang. Tværtimod. Jeg har haft en oplevelse af, at folk kommer hen og roser mig og siger, at det er flot, at jeg stopper med at ryge, men det er en smule mærkeligt, at de kampe, jeg har haft de andre gange, jeg stoppet med at ryge, at de har faktisk ikke rigtig været til stede den her gang. Jeg har faktisk ikke rigtig haft nogen kampe omkring rygestoppet, i forhold til de andre gange, hvor jeg har haft et behov for at nærmest sidde på mine hænder, og der er kommet gode undskyldninger for at gå ned til købmanden og lige komme til at købe en 10-styks. Dem har der ikke været nogen af den her gang. Så jeg stoppet med at ryge på baggrund af 1 times behandling med biofeedback, og jeg ved ikke hvorfor, men det virker.